Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Hej. Hej Lukas. Hej, godt at se dig. Ja. Du havde lige lyst til at spise en frokost med mig i dag. Mm. Jeg har taget Christian Lindberg med. Jeg så også, du var en angriber, er det rigtigt? Ja. Hej. Ja, så, hej. Hej. Abel, hej. Men det er spændende. Skal vi... Lad os sætte os herinde, ja. Kom lige langs. Ikke. Ikke sådan noget her? Ikke sådan noget. Okay. Ikke sådan noget. Nej. Så den første er ris. Hvorfor er han egentlig din yndlingsspiller, David Jensen? Jeg vælger ham bare. Så nu jeg bare tænker, og så vælger jeg bare nogle spillere, så kommer det bare ud af mig. Men hvorfor lige ham? Er du selv målmand også? Ja, nogle gange. Jeg er også nogle gange angriber og det. Hos mors søster. Mm. Så tog min mor fra dig. Eller en gang til. Hvad? Tog dig dig. Nå. Okay. Det var i Polen, ikke? Nede i bjergene. Jeg spillede et stykke på jeres trup dernede sidste år. Jeg spillede mod Læk Posten. Det var noget, der oplevede han fælder. Jeg tror, at andre jo, det var jo fedt at sidde som en elsker og holde med, ikke? Ja, præcis. Det tager op, hvis du kunne tænke den. Det, du kan se lige, hvad det er. Den er lidt tung, synes jeg. Ja. Hold da fast, den er stor. Ja, det er det. Det er fordi, det er hans originale trøje. Præcis. Er det din? Ja, det er min gamle trøje. Oh, nice. Ja. Kan du lige prøve at sige, hvad du fik? Jeg fik hans gamle nummer, tror jeg. Hvad synes du om det? Det var rigtig god gave. Tror du kan passe den? Nej. Men den kan godt komme op og hænge derhjemme, ja. Måske? Ja. Skal jeg se her? Så kan du lige stå der med og vinke, når han kommer ind, ikke? Jo, og du må have held og lykke med din. Nej, ja. Og så må du finde ud af, hvad du vil. Ja. Så, ja. Jeg kan også bestemme hurtigt. Tusind tak. Tak for jeres tid. Held og lykke på søndag. Det er spændende at følge. Tak for det. Ja. Held og lykke. Hej. Hej. Vi ses. Hej. Tak for... Jamen det er også det.